Jo, Basse? Basse? Må jeg tage løg? Må jeg godt tage... Kan du take the onion? Må jeg tage løg? Må jeg tage løg? Må jeg godt få det? Må jeg godt tage det? Skal jeg lade det? Må jeg godt tage det? Tag løg. Jeg tager... Nej. Vil du selv have det? Vil du selv have dit løg, Basse? Jeg skal gå ud og skylle... Basse, kig lige på mig. Basse, kig lige på mig. Skal jeg gå ud og vaske løget? Skal jeg gå ud og vaske løget? Ja, skal jeg gå ud og vaske løget? Må jeg så godt tage det nu? Så tager jeg løget her. Så tager jeg løget her. Så sige farvel til det. Så går jeg ud og vasker dit løg, så vi kan bruge det til mad i stedet for. Er det bedre? Så pænt farvel. Basse. Du er altså ikke særlig skarp. Det er løg. Basse. Jeg trykker ikke på det. Jeg gør ikke noget som helst. Nej, okay. Jeg stopper med at filme nu. Er det okay? Så nu har du været movie star.